Og action. Og velkommen. Jeg skulle lige have tændt lampen her, men jeg er lige kommet ind ad døren. Jeg har været i NATO. Klokken er lidt over 10 aften på. Det er den. Den er 16 over 10. Men jeg har simpelthen været i NATO. Jeg havde 300 kroner gemt til noget andet end ikke lige mad. Så dem er jeg lige nappet på min opsparingskonto, og så lægger jeg dem tilbage. Jeg får penge i år morgen, fredag morgen. Så den putter jeg lige tilbage igen. De 300 kroner på fredag, det har jeg allerede overført. Nej, det har jeg ikke overført. Jeg har lavet en oprettelse. En overførsel har jeg oprettet. Men det er rigtig godt. Jeg skal bare lige hænge min jakke op. Det er rigtig godt, jeg kommer afsted. Og jeg skal sådan set bare tænke på lige at købe sådan, hvad jeg skal bruge sådan i løbet af sådan februar. Toiletpapir, køkkenrulle og sådan nogle ting. Det er sådan mine deodorantgode stykker derude. Så der kommer ikke noget, den er helt fuld. Og når man trykker på den, kommer der ikke noget. Så fik jeg købt to nye. Til 12 kroner stykket. Så nu har jeg i hvert fald deodorant til hele februar. Så kan vi køle den anden ud. Yes. De er faktisk gået i gang med sådan noget affaldssortering. Man bruger her, man skal faktisk sortere sit affald i alt muligt. Biologisk pap og glas og metal og løg. Jeg er altså ikke kommet i gang endnu. Det er lige startet op. Så yes, men yes, men lad os pakke ud. Jeg skal lige have mine læsebriller på. Jeg har mine bukser, jeg skal lige stille her, sætte her. Nej, jeg behøver ikke have mine læsebriller. Det er jo blevet sådan set ikke så mange penge. Det blev vist 124 kroner. Men jeg har heller købt noget mad. Jeg har købt sådan noget... jeg skal bruge lidt husløg, lidt toiletpapir, køkkenrulle og... Jeg bruger rigtig meget glasrens, fordi jeg optager på min skærm. Yes, det blev ikke så mange penge. Det blev 122 kroner. 122. Og jeg fik hævet 100 kroner også. Det er bare sådan lidt dyrt. Koster 5 kroner at hæve. Det er altså lidt dyrt at betale 5-6 euro. Jeg ved ikke, hvor meget det koster. Koster i hvert fald over en 5 at hæve. 100 kroner. Jeg havde ikke flere penge, nu jeg kan hæve. Fordi jeg tog kun 300 kroner af nogle andre penge. Så om jeg sådan lige jeg sådan skal sådan bruge til februar. Købt nogle flere fryseposer, det bruger jeg til alt mit pålæg. Det koster 7.000 lommeletter, bruger jeg hele tiden. Det bruger jeg så til at pusse næsen, når jeg går tur. Så har jeg købt to glasrens til 9 kroner. Det bruger jeg hele tiden rigtig meget af. Fordi jeg pusser min skærm af 2 gange om dagen. Der er faktisk... den er lidt våd, den her. Lad os stille den ud her. Eller det er den her, det ved jeg ikke. Ja, det kan vi stille ud af vinduet her. Lad os lægge den her ned her. Nej, det var det der lager, jeg snakkede om. Yes. Det var det lager, jeg snakkede om. Jeg har glasrens her. Jeg snakkede om, at jeg vil lave en lille lager af sådan en ting, jeg bruger. Jeg mangler sådan en, jeg mangler et eller andet lille plastikdose. Nej, ikke en plastikdose. Plastikkasse. Det har jeg vist nede under min seng. Jeg har sådan en rollerbed. Nej, ikke en rollerbed. En bedroller. Jeg har sådan en plastikkasse.
Man kan rulle ind, den er også tom, men lad os nu bare få det ud her. Yes, jeg fik købt noget mere billigt der. Nu virker den der i hvert fald. Hvis det er den her, det er så ekstra. Jeg har i hvert fald spray, tror der armene til februar. Vi stiller den her ud her. Og jeg mangler så ikke glasrand, så har jeg sådan set så. Og tandpasta har jeg. Jeg mangler så at glemme at købe nogle vandpinde. Jeg er lidt med at tabe de her bukser ved, så jeg gerne lige skifte de her bukser her. De er mega lange, de går sådan helt ned. Mine andre bukser, og jeg sad her. Jeg skal se, hvordan jeg render rundt med. Jeg render rundt hele uge sådan her. Jeg er altså ikke rundt sådan her. Yes, det er... Yes, det kan jeg ikke filme. Jeg ved ikke, hvor jeg skal stille kamera her. Yes, vi kigger her. Så er vi 30 sekunder. Yes. Man kan sikkert godt filme, man skifter bukser over. Jeg har bare ikke lyst til det. Jeg har sådan på gamle joggebukser, jeg render rundt med hjemme på gamle Nike, fordi jeg er så ved at falde fra hinanden af. Der er ved at være hul rundt omkring gummen. Yes, så har jeg skiftet joggebukser. Oh, skal jeg så lige passe på. Jeg er altså ved en ældre mand. Man kan altså godt falde, og så falder man forover og knalder ned og får skærmen op i maven eller sådan noget mærkeligt. Det er, når man falder ældre. Man er ikke så smidig, når man er ældre. Også ældre mennesker på 70-80 år, de kan gå og snuble og falde ved mærkelig måde. Lad os lægge de her to ned til mit lager. Det er 8 kroner stykker, så dem kan jeg roligt købe. To, men skal jeg ikke købe flere hundrede ting. Yes, kan vi ligge her. Yes, jeg glemte at købe. Jeg glemte at købe solbladsaft. Men det gør jeg så en anden gang. Skal jeg lige købe sådan 6 stykker af det der. 6-8 solbladsaft. De der til 9 kroner stykker. Jeg har købt en pakke gode, 23 kroner gode toiletpulver. To pakker gode toiletpapir. Men det er altså ikke nok til februar, fordi jeg bruger rigtig meget, fordi jeg pusser mit skær. To gange om dagen, hvis jeg spiller. Hver gang jeg optager video, pusser jeg lige min skær. Pusser jeg næse hele tiden. Jeg pusser briller, så jeg bruger 10 stykker køkkenrulle hver dag. Yes, opvaskemiddel har jeg også. Jeg skal lige være sikker på, at det ikke er sådan noget universal rengøring, det har jeg så købt før. Den kunne jeg godt, en 10, men det kunne jeg godt købe en mere af. Og yes, jeg kan ikke have så mange ting, jeg er nødt til at gå en gang. Vi har et kamera i hånden her. Og hvis jeg tager to og sådan nogle, så taber man altså bare. Nå, det ved jeg ikke. De der kunne også bare ligge sådan her på højkant. Så ligger de der der. Åh, min ryg er blevet så stiv. Ryggen, fordi jeg ligger så meget ned. Puh. Det kan godt være, at jeg skal have sådan en yoga-mod. Bare sådan en lille, hvor jeg lige kan sidde og strække ud. Det kan jeg jo også. Lave video på Monko dyrker yoga. Eller Monko yoga.
Mongo Yoga Skole, hvor I kan se en stor tyk mand, retbrækket, der laver mærkelige yogaøvelser. I noget tætsiddende tøj. Yes, der er der lille lager her. Jeg mener, jeg har noget tom bedroller. Det har jeg. Så med her. Det kan godt være, at lige vi skulle fiske den her frem her. Hvis jeg kunne lige tage det åndssvælde over af her. Og en der. Måske er der en mere her. Jeg har faktisk to. Det skal jeg faktisk huske at bruge den her til andet her. Yes, jeg har faktisk et helt tom bedroll, der kunne ligge et eller andet i. Men jeg skal gemme over 2020 lav med penge, så lad os bare lægge dem ned til at starte med her. Yes, nu skal jeg dæmpe problemet, jeg kan ikke bukke mig så meget ned. Jeg ved ikke, om det hjælper noget. Så. Yes, nu har jeg mere, jeg kan gå og snuble over. Nu er den 10:30. Det her, det er sådan ekstra en. Så jeg har sådan lidt, jeg har selvfølgelig ikke til hele februar, men jeg har meget mad. Jeg tænkte på at simpelthen bare spise ud, hvad jeg har. Jeg har masser af ris, pasta, kartoffelmos og rødbeder. Man kan jo sagtens lave de der karris med rødbeder på, og så noget ketchup. Jeg har to ketchuper, som løber ud i februar. Så vi kunne lave en masse mad med ketchup. Henover skal vi lige have noget saftevand. Og jeg har 4 store medister. Jeg har også 8 forskellige 6 krebinetter. 2 koteletter. Og 2-3 af sådan nogle oksefilet. Så er der 3 af sådan nogle. Det er 3 dage, så er det 12 gange. Så jeg har jo rigeligt kød, så har jeg faktisk også lidt pålæg. Jeg har en spejepølse, 2 rullepølse. Jeg har også en leverpostej. Jeg har faktisk pålæg her til en 14-dages tid. Så jeg tænker på, at jeg køber ikke noget mad sådan. Jeg har også 2 glas syltetøj her. Jeg har honning. Så. Så her, vi har lige et halvandet minut. Men nu det er så. Det er så her den 11. onsdag aften. Så på fredag morgen kommer min pension. Men jeg køber ikke, jeg har købt nu. Det er det, jeg har købt nu. Skål. Det kan være, jeg lige fredag aften, eller lørdag aften, så jeg kunne lige være handler noget mere toiletpapir og sådan noget. For 1,5 eller sådan noget. Men ellers planlægger jeg ikke at købe sådan meget mere. I februar skal jeg selvfølgelig have måske en pose friske kartofler og gulerod og sådan noget. Men jeg må lige få spist lidt ud, hvad jeg har i min fryser. Og yes. Men nu har jeg mit såkaldte lager her. Yes. Jeg ved ikke lige, de her køkkendimserulle kan jeg også lægge herop. Yes, så har jeg sådan en bøtte her til at købe. Måske noget mere kartoffelmos eller andet mærke. Yes, men nu vil jeg uploade den video her. Kan I sove godt også, og godnat herfra.